Ja, vi indstiller os jo nu på, at vejret holder, og vi bevarer det dejlige forårsvejr, der sådan begynder at lægge sig over Danmark, så at vi kan samles på lørdag den 1. april til en rigtig god grundlovsforenings generalforsamling på Pottemanns Hus mellem Holsted og Begge kl. 14.00, og det er altså så på lørdag den 1. april. Og det drejer sig om, det er, at vi som kristne, troende borgere i Danmark skal tage en stilling til, hvad der her er sket ved Højesterets kendelsen, som faldt for nu snart en lille uges tid siden. Og det ligger jo sådan, at der er en konkret social kontrakt mellem borgernes trosfrihed og staten. Det præcise tidspunkt, hvor den kontrakt blev underskrevet og proklameret, er i de lidt kolde februar måned i 1849. Altså for godt 150 år siden. Hvor grundlovsfædrene ganske klart sagde, at kongelovens enevældes tid er forbi. Enevældens tid er forbi. Og så er der så et andet tidspunkt i historien, hvor at denne kontrakt, den her overenskomst, som blev sluttet mellem staten og kirken, staten og den kristne menighed i Danmark, den verdslige øvrighed og de kristne borgere i landet, der blev der sluttet en overenskomst. Og så er der og det er, som jeg sagde, det helt præcise tidspunkt, kan vi nævne, det var dengang, da det skete. Og nu kan vi sige, at der er også et ganske bestemt tidspunkt på klokkeslættet, hvor vi kan sige, at denne overenskomst, denne sociale kontrakt blev brudt. Og den blev ikke brudt fra borgernes side. Den blev brudt fra statens side. Fra den dømmende myndighed i Danmark, personificeret i de 7 dommere, der sad ved Højesteret den 23. marts kl. 12.00. På det tidspunkt nøjagtigt ophørte Danmark med at være en retsstat. Der blev denne kontrakt brudt mellem staten og kirken, staten og de kristne borgere i landet. Og på det tidspunkt, hvor det her bliver brudt fra øvrighedens side, så ophører det begreb, som er kendt i de vestlige demokratiske nationer, der hedder en retsstat. Det modsatte af en retsstat er en politistat. Retsstaten bygger alle vegne, hvor der findes demokratiske nationer, så bygger retsstaten på, at der er disse 3 søjler. Der er den lovgivende myndighed, der er den udøvende autoritet, og der er det dømmende område. Og hvis en af disse søjler falder til jorden, så vil de 2 andre begynde at tage overgrebet. De skal nemlig holde hinanden i skak. Det er det, der er ideen i hele den grundlovsordning, som vi og andre demokratiske nationer har. Så nu har den dømmende myndighed faktisk gjort det klart, at man kan ikke mere sige, som man har sagt før denne retssag. Der er det blevet sagt fra begge parter i øvrigt, både fra statens kammeradvokat. Han har indvilliget i det her, og vores advokater, de 2 blev enige om en eneste ting, og det er, at lovgiverne er ikke i stand til, kan ikke, må ikke, og bør aldrig nogensinde lovgive mod kirkens bekendelse. Det er man altså blevet enige om. Og det er sket nu. Og ikke bare er det sket med nøglerne til kirkens inderste kamre, er
blevet udleveret til statsembedsmænd, især kirkeministeriet, som nu har fri adgang til at gå ind og skånselsløst bestemme, uden at skulle spørge biskopper eller nogen som helst til råds. De har fået alle nøgler til alle indre anliggender i kirken, og de kan nu ubesværet og uden at spørge nogen som helst kirkelig myndighed til råds, er de i stand til at forvalte alle sjælesørgeriske, forkyndelsesmæssige, gudstjenestlige handlinger. Alt ligger nu i statens magt. Det er enevældens tid, der er vendt tilbage. Den gamle kongemagts autoritet over kirken, som efter at kirken blev sat fri ved grundloven i 1849, det er nu vendt tilbage. Det er det her. Man kan ikke sige det sådan, at de kristne borgere ikke skal finde sig i det, men faktisk ligger der lidt i det. Altså Jesus, han siger et sted, han siger, I finder jer troligt i, at man bringer jer et andet evangelium. Han er faktisk lidt ironisk der. Han siger til sine efterfølgere, han siger, og I finder jer troligt, det kommer gennem Paulus, I finder jer troligt i, at man bringer jer et andet evangelium, end det, som jeg har givet jer. Så det er det, vi skal samles om. Hvad er vores strategi efter dette her? Og jeg tror, at alle vil forstå, at nu er øjeblikket inde, hvor at vi som danske kristne skal slå os sammen. Og vi skal i den grad gøre det klart, at det der hedder, nu ringer min telefon, jeg lader den lige ringe ud, for jeg skal lige have sluttet det her af, at det der hedder, at staten skal bestemme det hele, det kan vi ikke mere gå med til. Det er noget, som vi vil hævde, at der er en uafhængighed fra kirkens side, og kirken skal ikke styres af et statsoverhoved. Den skal styres af kirkens virkelige hoved, som er Jesus Kristus. Så velkommen til Grundlovsforsamlingen, hvor vi skal tage stilling til alt det her og komme rigtig fremad med udvidet syn på foreningens arbejde. Det er det, vi har at sige i den her forbindelse. Nu tager jeg telefonen. Man vil sikkert undre sig over, at jeg sidder her med den gamle Magirus Deutsch 1965, som er trukket op først fra Israels ørken over Grækenland og nu her til Danmark og står her på Benjamins grund. Han har været nede og hente de 2 trækkere, vi havde af den slags her til at køre vores konvoj. Og der er en ganske bestemt grund til, at jeg har sat mig foran den ene af dem her, for jeg vil gerne sige, at det her det er en opbrudstid. Og jeg tror, at Herren har travlt med at få det spredt rundt til mennesker rundt omkring, som står med os, at de skal forstå, at det her det er ikke noget almindeligt øjeblik, men der sker noget i vores historie, hvor at det er ikke nok, man bare kommer til generalforsamling den 1. april. Vi skal faktisk komme sammen til weekendens møder. Der er jo møde lørdag aften, søndag formiddag. Vi skal være sammen og bede sammen og høre Guds ord sammen. Og det, som er budskabet, det er, ja, altså jeg skal lige sige, at jeg har fået en opringning fra 24/7, Christoffer, som lige har interviewet mig i radioen. Og han siger, at det er helt utroligt, siger han så, fordi de 25 minutter, det kører vi ikke med om morgenen kl. 8:30. Der har vi ganske små, korte glimt. Du kan ikke holde folk, lytterne. De skal ikke have nogen lange udsendelser. Men lige præcis den morgen her, sagde han, hvor jeg sidder, og jeg kan ikke komme igennem med min chef, fordi 25 minutter, det er jo alt for lang tid. Så må han overgive sig, fordi det er en total nyhedsfattig morgen. Som om, at Herren, han har holdt alt tilbage, fordi nu skulle de her 25 minutter altså ud, som er gået godt igennem, og jeg ved, der er mange af jer, der har lyttet til det, og man kan stadigvæk gå ind og høre det på hjemmesiderne, både på grundlovssiden og på min hjemmeside, hvor der er et interview omkring situationen om højesteretssagen.
Men der, hvor vi er henne nu, det er, at vi skal forstå, at det er øjeblikket for opbrud. Og det gør indtryk på mig, at Moses har taget beslutningen. Og den 16. april, så ser vi ham igen med korset oppe ved Skagen, på vej gennem Danmark. Jeg ved, at hans helbred er ikke det bedste, men der er ikke noget, der kan modstå det der Guds kald, vi har i vores hjerter. Og for mit eget vedkommende og sig selv, der kan sige, at beslutningen er taget. Vi kommer hjem. Og vi vil gerne have 4 af vores vogne med os. Og det er derfor, trækkeren står her bagved, fordi det er altså muligt at få dem op. Så hvis I vil være med til at bede for det, og måske støtte det på en eller anden måde, så kan det være en stor hjælp for os. Vi er jo mennesker på hjul. Så hvis vi kan komme herop og få 4 af vores vogne med os, så har vi det rigtig godt med det. Og der er allerede plads til dem, skaffet plads til dem, hvor de skal stå. Så derfor, vi lader det gå ud nu her. En ny tid, opbrudstid, og Moses starter igen deroppe fra Skagen af. Banen sig vej gennem Danmark. 16. april starter han. Og det bevæger mig. Altså, han tager den beslutning. Tager korset op igen og går gennem Danmark. Og for vort vedkommende, vi kommer hjem. Vi har lige været 40-20 år derude. 40 års jubilæum har vi holdt, og der ligger nok noget i det med 40 år derude, og så slutter vi cirklen med at komme hjem. Og det er præcis på det her tidspunkt, det skal ske, fordi Gud har noget for med Danmark.